Hvad fanden er det, du skal vise os, Lukas? Ja, hvad fanden er det, vi skal her? Ja. Fucking fed. Ej, hvis det er taske. Det er min storebrors. Hvorfor har du din storebrors taske? Det skal jo vise noget, for det. Ej. Er det en gave? Ej, Lukas, hvad er det? Ej, Er det... Jeg tror, det er kokain eller sådan noget. ej, seriøst. Jeg fandt din storebrors taske. Hvad har du tænkt at gøre med det? Det ved jeg ikke. Tør du? Skal vi tage noget? Nej. Nej. Det er fucking fed. Så har vi også prøvet det. Hvorfor har du taget det? Jeg har ikke taget det. Det lå i min storebrors taske. Jeg skulle bare have noget dernede, så fandt jeg det. Helt selvfølgelig. Hvad har du tænkt at gøre? Det ved jeg ikke. Hvad siger du, Oscar? Ej, du er syg i hovedet. Ej, det har jeg altså ikke set. Skal vi ikke prøve? Det bliver fucking fedt. Der er 3 poser til hver, eller 1 pose til hver. Jeg tror, der er kokain. Så tror jeg, det her, det... Jeg kan ikke ej, det gør vi simpelthen ikke. Det kunne være fucking fedt. Fucking fedt. Bare stop. Okay, så